Niels Christian, chef for Dansk Center for Undervisningsmiljø, til at fortælle lidt om antimobbestrategier og hvad vi vil gøre som model for at stoppe mobning. Hej Jens, kan du forklare, hvad jeres antimobbestrafgi går ud på? Ja. Her hos Dansk Center for Undervisningsmiljø mener vi, at med en antimobbestrategi kan skolen og uddannelsesstedet sikre en organiseret og handlingsorienteret indsats med social trivsel og medvirkning af mobning, blandt andet af elever og studerende. Mobning er et psykisk overgreb, der skaber mistillid, angst og uro med negative relationer med et dårligt undervisningsmiljø. Derfor er det for alle skoler og uddannelsessteder vigtigt at have en strategi mod mobning, hvilket vi har. Det er et lovkrav for alle folkeskoler, at der skal være en antimobbestrategi. Så en strategi skal beskrive blandt andet, hvordan skolen arbejder for at få fremme elevernes sociale fællesskab og trivsel samt modvirkning af mobning. Som elever er det med til at gøre skolen til et rart sted at være, hvilket mobning forhindrer det i. Den, der går ud og bliver ked af det, den, der mobber, skaber frygt omkring sig, og det smitter af på resten af klassen. For hvem har lyst til at sige noget, hvis man selv frygter at få hug næste gang? Du kan hjælpe med til at stoppe mobning og gøre skolen til et rart sted at være. Du skal sige stop, hvis du synes, der foregår noget, som ikke er i orden. Du kan spørge, hvad der sker, og om du kan hjælpe, hvis du ser en elev være ked af det, eller blive udsat for mobning. Du kan hjælpe os og forsvare andre elever, hvis de har brug for det. Du kan fx hente din voksen eller en klasselærer, en gårdvagt eller lignende. Du kan sige det højt i klasse, hvis du selv har oplevet eller været vidne til noget ubehageligt. Støtte fra klassekammeraterne er noget af det vigtigste og det bedste middel i at forhindre mobning. Mobning er et globalt problem, som mange unge mennesker kæmper med til daglig. Flere end 10% af danske børn bliver mobbet, hvilket er mere end dobbelt stort som vores skandinaviske naboer fra Sverige. Her i dag har vi fået chefen for Dansk Center for Undervisningsmiljø ind for at besvare vores spørgsmål. Hej Jens, kan du forklare, hvorfor mobning er sådan et stort problem? Ja, mobning er et stort problem, der ødelægger sammenholdet i klasser og forhindrer individuelle personer i at udvikle sig. Og det skader også individuelle personer, både fysisk og psykisk, og kan senere hen føre til stress. Okay, hvorfor tror du egentlig, at børn de mobber? Det kan skyldes mange forskellige ting. For nogle skyldes det problemer på hjemmefronten.